Hej alle sammen, og velkommen til den 5. maj SQLi-video her på nemprogrammering.dk. I dag skal vi kigge på, hvordan vi kan slette data fra vores MySQL-database ved hjælp af MySQLi. Lad os gå i gang. Over i NetBeans har jeg forberedt en HTML-formular, hvor jeg så har indsat en select option her, hvor vi så har mulighed for at vælge det indhold, der er i vores tabel. Den er bygget op med en select-forspørgsel. Og hvis du ikke ved, hvordan den her select-forspørgsel fungerer, så vil jeg anbefale, at du hopper tilbage til forrige video, hvor jeg gennemgik, hvordan en select-forspørgsel fungerer. Så det næste går vi over i vores POP-script herovre. Der har jeg igen snydt hjemmefra og forberedt et MySQL-script. Det burde ikke være så fremmed for dig. Det ser heller ikke så rodet ud, som et prepared statement gør. Men vi kan lige så godt lære at gøre det på den anden måde. Så det script her, det vil jeg lige hurtigt udkommentere, så det ikke står i vejen. Og så vil jeg gå i gang med at lave vores prepared statement. Vi skal bruge i alt 3 if-sætninger. Og der er de 2 af dem prepared statements. Vi lader starte med at lave dollar $statement. Jeg skal være lige med $MySQL prepare. Og det her, det er en select forspørgsel. Og det bliver en select forspørgsel med en count funktion i. Den vender jeg tilbage til lige om et øjeblik. Vores count funktion her, den gør det, at den tæller de poster, der opfylder det, der kommer efter her. Det vil sige, de ligger i en bestemt tabel og har et felt, der har en bestemt værdi. Det skal det så gemme som, det er opstillingen, jeg gemmer den som antal. Det vil sige, som et, den gemmer det faktisk som heltalsvariabel, tæller det sammen. Og den skal selvfølgelig gøre det der, hvor fra vores fra navne, hvor vi har et ID, der er lige med en placeholder. Den her placeholder, den sætter vi hernede. Og så skal vi have datatypen på. Datatypen, det er et heltal for vores navn-ID. Vores ID er jo et heltal. Og det er selvfølgelig $navn-ID, vi skal bruge til det her. Så har vi dollar statement. Execute. Og så har vi en dollar statement. Først skal vi lave dollar antal her. Vi laver vores dollar antal variabel. Den skal så være lige med dollar statement store result. Således. Og det den her gør, det er at den tager det, hvor der kommer ud af vores count funktion, og gemmer det her resultat i den variabel her. Og så har vi selvfølgelig vores statement close. Inden vi closer, vil jeg godt lige have lov at echo, at ID er fundet. Sådan. Så den næste skal vi bruge vores antalsvariabel her. Så der er antal. Den skal selvfølgelig være større end 0, ligesom vi kender fra vores MySQL numRows hernede. Der skulle den give resultatet af vores query skulle give mere end 0, ellers så ville den ikke udføre den her. Det vi opnår ved at lade count-funktionen til her i vores query, det er, at i stedet for at vi skal forspørge data, som vi gør hernede, og så sende det til POP, og lade POP tælle, og så køre på baggrund af det, så lader vi simpelthen MySQL-databasen tælle. Den her count-funktion, den kunne man selvfølgelig have brugt hernede. Men det, jeg vil gøre det så tæt på originalen som muligt, så vi lærer noget nyt nu. Det er simpelthen at bruge count-funktionen i stedet for, så laver vi for at skulle importere det her til i POP. Men nu har vi fundet vores ID, og nu skal vi så i gang med vores antalsvariabel hernede. Hvis vores antal er lige med noget, der er større end 0, så skal den udføre vores prepared statement. Og vores prepared statement, det bliver en delete-forspørgsel. Så vi deleter noget from navne, hvor vores ID er lige med en placeholder. Den her placeholder, den sætter vi heropfra. Vi kopierer bare lidt kode. Sådan. Og så kan vi lige skrive datasættet her.
solide. Og så langt har vi lige vores close det. Til vores antal herop, der skal vi selvfølgelig have en else del, fordi vi skal jo have at vide, hvis vi ikke, hvis der ikke findes noget data. Sådan. Så simpelt ser det her ud. Lad os prøve at udføre den her, og se om vi kan få lov at slette live fra databasen af. ID fundet og data slettet. Lad os prøve at se om han også er blevet slettet. Lad os prøve at hoppe ind i vores database og kigge. Nummer 2, altså live, han forsvandt. Så vi kan jo konkludere på det her, at vi har lavet vores script korrekt, så det har virket. Jeg vil godt lige give jer et sidste tip med på vejen her til MySQL. Og det er, at hvis der så frem jeres forespørgsel ikke virker, så tjek, at jeg husker at lave en bindestreg og en større ind. Det sker tit, at man kommer til at glemme større inddelen, og så virker jeres script ikke, fordi så stopper den her, fordi den kan ikke forstå den kode, der står her. Så vil den udføre linjen ovenover, men når den når her, så stopper den, fordi den kan ikke finde ud af, hvad der foregår. Det var det, jeg havde at fortælle jer i den her video. Så jeg håber, at du finder noget ud af den. Hej.